Auschwitz var faktisk den lejr, hvor der var flest flugtforsøg fra, og hvor der også var flest vellykkede flugter. Vi regner med, at der er mindst 800-900 tilfælde af flugt. Vi taler om et par hundrede vellykkede. Og det er umådeligt vanskeligt at flygte. Der er ingen, der er flygtet inde fra selve Stammlagers Pigtråds afhegning. Man kunne flygte, hvis man havde mod til det. Så kunne man flygte, hvis man var på en af arbejdet uden for lejren, eller man arbejdede i Birkenau. Der var der i hvert fald teoretisk mulighed for det, men det var umådeligt vanskeligt, og der stod ubetinget dødsstraf, hvis man blev pågrebet igen. Og endnu værre, kan man sige, hvis en fange var flygtet, så kunne der ske flere ting. En af de ting, der skete meget længe, var, at kommandanten eller hans stedfortræder udpegede 10 mand fra vedkommendes arbejdshold eller barak, og de blev så spærret inde i en af cellerne nede i det interne fængsel i blok 11, og der blev de anbragt uden nogen som helst form for vand eller føde, og der blev de døde simpelthen af sult. Med mindre den flygtede var blevet pågrebet i mellemtiden. Det var simpelthen, de blev idømt sultedød. Det andet mulighed, der kunne ske, og det skete i flere tilfælde, en flygtet fanges forældre blev anholdt, eller andre fra hans familie, og anbragt i lejren, indtil vedkommende var pågrebet. Og der er eksempler på, at fanger ikke blev pågrebet, forældrene omkom i lejren. En af de benyttede metoder til at flygte, det var, og det var egentlig kun meget heldige og meget privilegerede fanger, der havde den mulighed, det var langsomt efterhånden at stjæle sig til, købe sig til hele SS-uniformer, og så klæde sig ud som SS, og så altså komme ud af lejren på den måde ved at foregive, at man skulle ud, fordi man havde ordre til, at man skulle derhen. Den anden hyppigt brugte mulighed, det var at flygte fra det afsnit i Birkenau, der aldrig blev bygget færdigt. Der var fanger i stedet for modstandsbevægelsen, som fik anlagt jordhuler, hvor man kunne gemme sig ned i, og så flygte, når det var muligt. Fordi problemet omkring flugtene, det var blandt andet, at hvis en fanges flugt blev konstateret, så blev den ydre og indre vagtpostkæde stående det første døgn. Det vil sige, at det var umuligt at komme forbi. Men efter det første døgn, og derefter det tredje døgn, så blev den ydre vagtpostkæde ophævet. Så var der fri bane. Men der skulle altså enormt mod og meget, meget stort held til at slippe ud. Men der var temmelig mange, der gjorde det. Til stor fortrydelse selvfølgelig for SS-ledelsen, fordi de havde jo alle sammen beretningerne med om, hvad det var for nogle forhold, og især om massemordet i Birkenau.